God aften alle sammen. Jeg vil hurtigt lige forklare, hvor stor en klovneverden vi lever i, og hvor dumme vores magthaver egentlig er. Tag for eksempel ligestillingsminister Marie Bjerre. Her slår hun op på baggrund af, at hun har set TV2, at der er en forfærdelig lov i Tennessee, der åbenbart diskriminerer LGBT-personer. Det TV2 ikke forklarer, det er, at denne lov er rettet mod transseksuelle eller drag queens, der seksualiserer små børn. Det man også populært kalder grooming. Og det skulle ikke undre mig, at selvom samtlige Twitter-brugere her forklarer hende, hvad det egentlig handler om, så nægter hun at forholde sig til det, og hun vil bare benægte og sige, at det handler om hadtale osv. Der er vel nok lidt over 100 kommentarer her til hende. Der er to, der er enige med hende. Det er velkendte LGBT-debattører, som for eksempel ham her, Peter Ussing, eller næst formanden for kvindesekretariatschef LGBT Danmark, som kalder sig hun hende her med pronomer. Hun ved i det mindste godt, hun er en kvinde. Stort, at hun kan anerkende det. Men alle andre, de ved godt, hvad der er op og ned. Så det er jo mærkeligt, at medierne i Danmark, om vores minister og den forening i Danmark, som rådgiver det offentlige, altså LGBT Danmark, ikke forstår, hvad der er op og ned. Altså, man skulle tro, de er dumme, men det ved vi jo, at de ikke er. Så må det ikke bare, de er dybt uhæderlige. Og faktisk ønsker at skade børn. Jeg ved ikke, hvad vi mere skal sige til det her. Traditionelt set, så det eneste, der har stoppet det her i Danmark, det er en traditionel kristendom, og vi kan takke kristendemokraterne for, at de stoppede det her lort i 1984, efter det havde taget en uheldig udvikling, ud fra præcis samme principper, som dem, de bræger op om i dag. Og det, jeg taler om, er selvfølgelig, at man fik forbudt salg af børneporno og distribution af børneporno i Danmark, så man fik stoppet det i midten af 80'erne. Men indtil da, så var den her syge fucking ideologi, som de på en eller anden måde har fået frem igen med nogle nye labels, alligevel fundet indpas helt op blandt folk, der skal forestille sig og vide noget om tingene i Danmark. Vi kunne håbe, at de her mennesker, der hylder det liberale demokrati, faktisk vil have en liberal debat om det her emne. Ellers bliver konsekvensen, at det bliver nogle kristne, altså autoritære kristne, eller nogle fascister, der stopper det her vanvid. Fordi mennesker vil ikke finde sig i, at vi har en regering, der går ind for at skade børn. Nu stopper festen, og den skal helst stoppe nu. Skal ikke stoppe om 4 år, eller om 8 år, når folk endelig har fundet ud af, hvor meget det egentlig skader børn. Kom i gang. Se på erfaringerne fra udlandet. Stop det her vanvid, mand.